alle sammen, og velkommen til denne her video. Lige inden vi starter, så vil jeg lige sige, at I stadig kan nå at deltage i min 13.500 V-Bucks giveaway. Jeg finder simpelthen vinderen her på fredag på min livestream. Der er selvfølgelig link i beskrivelsen, så hvis I ikke allerede er deltaget, så skynd jer nu at gøre det. Men i dag kommer jeg simpelthen til at være live fra 17 til 21, hvor at jeg spiller Eleganten Invitational. Og hvis I ikke ved, hvad Eleganten Invitational er, så er det simpelthen Nordens største Fortnite-event, hvor der er en prize pool på 120.000 danske kroner. Og jeg er simpelthen blevet inviteret som en gæst, som I også lige kan se her på det her billede, sammen med FlexTobi og Vipix. Så hop ind på min stream. Jeg kommer til at spille imod blandt andet Mr. Savage, Andretta, Thomas HD, Anas Flick, men der er selvfølgelig link i beskrivelsen til min Twitch-kanal, hvis I gerne vil hoppe ind på streamen. Og lige inden vi starter, så vil jeg lige sige, at I skal simpelthen se et game fra FNCS Opens Qualifier, hvor at, vi spillede det sidste game, og vi manglede desværre et point for at kvalde til quarterfinals, men ja, det fik I desværre ikke. Men I skal simpelthen se et game, hvor vi kommer på anden plads. Og hvis vi havde vundet, så havde vi kvalt til quarterfinals. Så vi chokede lidt de sidste game. Men det var faktisk et okay godt game, så det får I lige at se her. Bare hoppe ud nu. Altså, prøv at se ham her. Åh, oh, fuck. Der tager jeg. Jeg blev lige beamet. Ja, bare hoppe ud til. Du kan gå og se nu. Bare spil sikkert. Jeg går for vinkel og spiller. Har du brug for bæk? Ja, jeg har brug for bæk. Før vi cracket. Ved. Den ene har ikke været match, tror jeg ikke. Kom med mig. Han er så dårlig, ham der. 19 hvide to gange på lov. Han er så dårlig, ham her. Død. Nice. Åh, pas på, han er bokset. Nice. Hvad sker der for, at de bliver skadet på os? Ja, det ved jeg heller ikke, det er helt. Kan du bare sådan fucking dæmon? Hvis vi kan... Hvis de sidder nogen her, baby. Vi sidder, vi nakker dem. Ja, vi kan nakke dem her, så nemt. Det er godt skål. Bare pas på op fra og sådan noget. Ja. Så bare bokse... lav bokse ved siden af og sådan noget. Ja, han sidder lige her. Ja, jeg er med dig, Vipix. 27. Pas på. Hvad gør han? Bokser ham? Død. Nice. Ej, jeg skyder på ham. Ja, læs ham der. Død. To for hvid. Ja, jeg får finish. Finishet er. Nice, vi kan stadig ikke få de andre. Ja, vi får mange kills her. Spray ham der, få med. Ja, så. Fokuser trioen i stedet for duen. 85 ja. Back ham der. Ja, så en gul skin 30. Kig ham her, kig ham her. Kig ham dernede. Ja, han er så dårlig. Kig på ham. Vi skal have det kill. Vi skal have det kill dernede. Vi er heller ikke selv, den husk det. Død. Jeg er på ham. Vi skal have på ham. Nice. Jeg er så skarv, nok. Okay. Nice. Ja. Det er fint. Bare kom med op her. Ja, der kommer nogen bagved her. Vi har lige her. På mig. 100, 1 HP, død. Ikke finish. Ja, okay, formind. Ja, formind. Du finisher bare. Jeg bygger bagud. Jeg bruger på match. Jeg har. Men kan vi kick height? Nej, jeg kan gå efter det der loot. Kom. Vi skal huske at kigge efter height, gutter. Gutter, vi kan maybe få height, hvis vi kommer frem af frontzonen. Vi kan maybe få height, hvis vi kommer frem af. Chilis. Jeg har Chilis med. Jeg skal match. Hårdmatch. Jeg har 200 hårdmatch. Jeg har en lang top, gutter. Han skal være Chilis. Tag en Chilis. Ja, også drop mig hårdmatch. Tag. Hårdmatch. Jeg tager. Okay, jeg har kæft med tøller nu. Kig efter height. Pas på, vik med. Jeg kommer, Vipix. Du skal. Jeg holder mit. Kom med. Ja. Nice, jeg fik det. Der er floppers. Ja, nice. Jeg har floppers. Pas på, ikke gå ned. Vi skal ud til højre her. Pas på, der er nogen her.
Viber du? Ja, jeg tænder. Vi skal op, tror jeg. Ja, maybe. Jeg er stadig god, Mads. Jeg dropper en flopper ind i tappen her. Til en. Lad os gøre den. Ja, jeg har så meget mats, 400 metal. Vi prøver at vi kan bokse ind her. Ja, vi skal op, kom, bliv sammen, nu. Bare bliv sammen. Hak, hak, hak. Ja. Det går ind over det her. Vi kan flyve op, ja. Vi kom, vi kan flyve op og fight. Ja, flyve op. Vent, godt nu, godt nu, godt nu. Vi kan... Molo, ja, jeg er bare... Op og få den, op og hold den, hold den. Gud, vi skal op og holde den, vi skal op og holde den. Ja, jeg kommer. Jeg er op og får hold. Jamen, jeg er høj. Før crack point. Har vi hide? Ja, jeg har hide. Pack 100. I skal komme op nu. En død. Nice, I skal komme op. Ja, vi er kommet. Vi skal stadigvæk have kills, gutter. Ja. Vi mangler nogle kills. Har vi luft? Der har 60 ud, har vi luft? Jeg er 200 match, cirka. Jeg har masser. Tag. Ja. 400 metal. Jonas, vi skal nok droppe her. Han er død. Kig over os, kig over os, dreng. Over os, over os. Kig over. Ja, kig ham i luften, kig ham. Død. Vi skal ned. Der er stadig mange tilbage. Jeg dropper. Ja, vi har masser match. Jeg har masser match. Bare drop, Grøvix. Du har den. Nej, jeg er død. I bliver nødt til at spille den safe her. I har den. Der er masser af teams, der er så mange solo, så du hus. I har den her. Ja. Maybe for big kills. 5 på ham. Der er en fisk under. Nice, I er så gode, gutter. Jeg er mod en. Jeg har masser. Jeg er mod en. Top, jeg kan droppe noget. Jeg skal droppe noget. Ja, drop midkip til ham. Ja, det er sandt ikke. Pas. Nej, jeg bruger en pumpe. Åh, han får min stil. Åh, han er ude i zonen dog. Ja, du skal nok ned til på ham lige. Nej. Vi kører ikke.